Hej med jer derhjemme i stuerne. Vi er jo taget til Island for at fortælle den sande historie. Hvad gik galt? Hvorfor gik Island konkurs? Hvad skete der? Hvad laver du? Hvad laver du? Det er alt for meget der. Alt for meget. Er det? Lad os tjekke, om Island har næse for penge. Altså, du er jo åbenlyst meget, meget dygtig, men kunne man ikke argumentere for, at der var flere penge end det her, hvis man stod på strøget? Selvfølgelig går det konkurs! Nej, alt for meget. Jeg skal bare gå stille og roligt her. Du kan bare fyre alt felt. Selvfølgelig går jeg konkurs, Island, når jeg har sådan en mærkelig sprog, ingen forstår. Altså, hvad siger han? Fyre alt felt. Blomster, ja, de er sgu da meget flotte. Men 999 kroner for blomster. Selvfølgelig går I konkurs, når I dyrker jorden så skidt, som I gør. I bliver ved med at insistere på, at mos bliver et hit. Det gør det ikke, Island. Det gør det ikke. Mange af dem er flyttet i telte nu, og de har ikke engang råd til bløkker. Mens jeg er bare pisserig, altså. Jeg er bare, penge. Det er bare min SU, det er penge, jeg har fået af staten. Island, jeres økonomi sejler. Vi har en løsning til jer. Bjørk, hun kan tjene penge. Lad hende styre jeres finanser. Jeg tror, det er... Hvad laver du? Hvad laver du? Det er alt for meget. Det er alt. Stop. Det er alt for meget. Tag det her. Jeg gider det ikke mere. Landscapes, they pass.